Good morning, you stunning stack of fucking sunshine. Rise and fucking grind. Do you fucking know what today is? Today's the day you remember who the fuck you are. You did not wake up today to be a weak-ass bitch. Oh. Godmorgen allesammen. Klokken er 10:43. Jeg er stadig i juleferie, så jeg valgte lige at sove længe i dag. Maybe you are the right time. Ej. Seriøs. I hue på. Dårlig hård dag. Det skal jeg sgu for alle. Jamen, god formiddag alle sammen. Klokken er 11:07. Men hurtig update herfra. Jeg går på 3. år på TGK. Aalborg Talent Akademi for scenekunst skuespil. Sådan en lille skuespillerskole er her i Aalborg. Hvor det er mit sidste år nu. Angående arbejde. Det går jo også meget godt. Vi har også haft travlt her de sidste to måneder. Jamen ud af det, så gik vi jo på juleferie i fredags. Den 22. efter arbejdsdagen. Og den 23. Tog jeg så hjem til min familie. Hvor vi egentlig fejrer jul der. Og fuck, det var... jeg vil sige, det var den bedste jul, vi har haft i lang tid. Ja, så vil jeg også lige hurtigt gerne lige vise jer de gaver, som jeg egentlig har fået. Fordi jeg har lagt mærke til det, så sidder jeg og så snakker til en dims på min hånd. Og den dims, det er faktisk en mikrofon fra DJI. Hvis du lige gider at fokusere. Det er sådan en der. Og ja, det er en trådløs mikrofon. Og den optager super god lyd, synes jeg. Ja. I kan bare lige hurtigt se her. Jeg vil ikke gå så meget ind i det. Men jeg fik et brætspil af min brødre, så det var super, og vi spillede det, og vi havde det pisse sjovt med det. Jeg har købt sådan en her skrabejulekalender i år, og Helle må have været med mig, fordi jeg har vundet i den her skrabejulekalender. Det går nok ikke meget, men det er stadig noget. Jeg vandt 75 kroner, men så er der det her advents lys her, som man også kan skrabe. Og hvis man får en af de figurer, som ligger hernede, så har man også vundet noget. Ja. Og hvis I kan se, den her klokke, der er lige her. Og den her klokke, der er lige her. Eller hvorfor kan den lige dernede? Så har jeg lige vundet 50 og mere. Så betyder, at jeg har vundet julekalenderen hjem igen. De 50 kroner, jeg har brugt på det. Så det vil sige, at jeg har vundet 75 kroner i år. Oh,
Der er seriøst ingen i byen her i dag. Jamen for helvede, der var ikke fokus på den anden, så nu optager den igen. Outfit check nummer 2. Hej allesammen. Jeg skal i fitten. Motivationen i dag var der overhovedet ikke. Så jeg tænkte, at nu vil jeg gerne lige smække noget lækkert på. Ikke for meget, bare noget lækkert på. Så til at starte med sko, så har jeg bare Adidas Superstar i sort. Jeg havde nogle i hvide, men dem smadrede jeg, på grund af, at jeg gik for meget på arbejde. Så det var sgu slidt op, så jeg har investeret et par sorte. Og så har jeg et par sorte cargo-bukser. Og seriøst, de er så behagelige at have på. Hej, du går bare forbi. Det er så fint. God dag. Ej, hvor er de søde. God dag. Tak. Nå, det var mega søde. Til jakken, der har jeg bare et par pufferjakker på. Og i indertrøjen, der har jeg så halvsæp med Heineck fra i morges af. Ja, og så bare en sort t-shirt indunder. Så har jeg lige et par høretelefoner på her. Og dem fik jeg også i julegave ud fra arbejde af. Og så selvfølgelig min kasket. Altså, jeg er i fitten lige nu, og lige nu skal jeg tage bænk 100, som jeg failed på 2 gange sidste gang. Pis. Den talte overhovedet ikke. Stangen kom ikke helt ned til brystet, så den gælder ikke. Så jeg prøver et forsøg mere. Okay, det var meget bedre. Ja, den er godkendt. Jeg viser lige min fysik-update, i forhold til, hvad der er sket. Bum, bum, bum. Det er sådan, at jeg står lige ude i mit køkken lige nu, og skal til at lave noget mad, så jeg kan få spist. Og jeg har været så heldig, at jeg har fået rester af det min mor, hun lavede derhjemme i går. Så det skal jeg bare have varmet op, og så spise igen. Og det er en vietnamesisk ret, som jeg overhovedet ikke selv kan lave. Men min mor er sygt god til det. Og det har jeg så fået lov til at tage med. Så skulle man lige præsentere rettet. Jeg tager lige ingredienserne ud først. Okay, hurtig flex. Jeg kan snakke flydende vietnamesisk. Så nu udtaler jeg det på en rigtig måde. Og det lyder, af hvad jeg har hørt fra andres i andres ører, så lyder det bare mega dumt. Så det, jeg skal have at spise, det er bún bò Huế. Bún bò Huế. Bún bò Huế. Det er en nudelsuppe, og det er en varm ret, så den er rigtig god på en kold vinterdag. I Vietnam spiser det året rundt, og der er konstant over 30 grader. Til det, så har vi nudlerne, og så har vi selvfølgelig oksekød, som ligger her. Der er løg, vietnamesisk blade, og så har vi så har vi lidt mere grøntsag i hvert fald. Og al suppen ligger i den her gryde her. Så jeg kan huske dengang, da jeg var mindre, så kunne jeg huske, at jeg synes, det var så pinligt at så snakke om sin, hvad hedder det, om sin kultur og så videre. Jeg har altid været sådan lidt generet med at så snakke om det, og føle mig overhovedet ikke komfortabel i det. Nu har jeg kasserollen med suppen, og nu har jeg fået den til at varme op, så den er klar til at koge. Okay, alle sammen, suppen er lige blevet klar. Ej, hvor det dufter godt. Det er fedt. Hold her, hvor man kan lige se noget. Det er som det er.
Og så der må det være, ja. Hej alle sammen. Jeg har nu fået spist, og ja, det smagte psykopat godt. Så jeg er glad. Jeg har sat, og jeg har sat ved min Mac og få redigeret de tidligere videoer, der var her. Da jeg redigerede, så kunne jeg lige huske, at jeg for lidt siden snakkede om det her med, at hvor jeg egentlig snakkede om, at jeg ikke var komfortabel med at så snakke om den vietnamesiske kultur. Jeg følte, jeg stoppede ret brat op med at snakke om det, så nu tænker jeg, at jeg lige fortsætter lidt endnu. Men jo, helt tilbage fra folkeskolen og så i gymnasietiden, så har jeg haft det sådan ret svært ved egentlig at så snakke om den vietnamesiske kultur. Altså for det første, jeg har ikke noget imod den vietnamesiske kultur. På nogle punkter, så kan jeg godt forstå mig selv, hvorfor jeg ikke har lyst til at snakke om det. Men jeg tror bare, at det at være anderledes gjorde mig ikke komfortabel og har ikke rigtig lyst. Kort sagt, jeg tror bare det på grund af, at så vil jeg være anderledes. Jeg tror bare, jeg havde bare lyst til at være dansk. Og så var det bare det. Jeg føler mig komfortabel, når jeg snakker om det i dag. Jamen, jeg tror også bare, at det var et helt andet miljø, jeg var i dengang. Som jeg ikke følte mig komfortabel med at så snakke om det. Og så kort sagt, så var jeg jo heller ikke et dannet menneske. Den der forståelse for den verden, vi egentlig lever i, var der heller ikke rigtigt. Så jeg ved ikke rigtigt, hvordan jeg skal forklare det bedre. Jeg tænker, at jeg bare lige lader ligge. Men kort sagt, så er vi jo alle sammen forskellige, og vi har alle sammen vores kampe og fortid. Accepter dig selv, elsk dig selv, vær glad for dig selv. Gør det, som gør dig glad. Gør det, du har lyst til. Accepter, at det er okay ikke at vide, hvad der sker i fremtiden, men prøv at fokusere de små ting, som er her og nu, og så få så meget godt ud af det som muligt. For det tror jeg, der vil egentlig gavne jer meget. Og hvis I har fucket op i fortiden, jeg føler, alle har fucket op, jeg har fucket op i fortiden, så skal man fandme også lære af det, og komme videre. Det er jo rent livserfaring, man får. Lær af det, og prøv at undgå det i fremtiden. Hold da kæft, det hele bliver bare så dybt. Det er en meget dyb snak. Prøv lige at tænke over det, i hvert fald. Men så har jeg ikke rigtig mere til den her video. Dagen har været super dejlig. Jeg fik lov til at filme og prøve nyt udstyr og redigere. Og nu vil jeg også sige tusind tak, fordi du så med. Og jeg håber, at du nød den her video. Ja, hvad er det, man siger, når man er på YouTube? Nu kan jeg ikke huske det. Like den her video, hvis du kan lide det. Giv et sub. Hop endelig tilbage og se på de gamle videoer, hvor jeg egentlig er på optagelse, filmoptagelse osv. Kommenter, hvis der er noget, du vil sige. Sig et eller andet. Lav en smiley, et eller andet. Og så vil jeg bare sige rigtig god dag til dig, og vi ses på et andet tidspunkt.